Hej, velkommen til min YouTube-kanal. Jeg er ny her på den her kanal, og i dag spiller jeg sammen med en anden YouTuber, Jonas Brønden, hvis han gider sige hej. Hej så alle sammen. Jeg optager også fra min side, så den kan I også gå ind og se. Og jeg er en episode foran ham, da hans sidste video crashede. Ja. Jeg håber, I vil nyde min video af det. Og vi vil spille lidt til CSGO fremover, så håber, I vil nyde det. Hvem fanden går lige ind foran, men når man står og skyder? Kæmpe er din holdkammerat. Du ved godt, vi er ikke på samme hold, ikke? Ej, fuck dig. Hvad fanden? Det har kraftet en baghold på mig, mand. Og det er en forløs-spiller, ja, ikke? Jo. Det er en ny bane for mig, jeg har aldrig spillet. Har du ikke? Jeg har kun set folk spille det. Det er ellers et godt map. Ja. Jeg blev lige i ryggen. Altså en for vores hold, eller en for dit hold? Vi kan lige så godt give op. Vores sidste, han har 3 HP. Ja, jeg har faktisk et okay fedt skin til hans... En lille Beta Tier-miss. Den der synes jeg ikke er automatisk, den han har. Den her er heller ikke automatisk. Det er en Tech 9. Den er ikke automatisk. Han ved godt, der står nogen der, ikke også? Ja. Ja, vi vandt. Vi taber. Han havde sgu en lille Beta Tigris. En lille Beta Tier-miss. Ej, kan man ikke mute alle de idioter? Shut up. Skårsynisk. Hvem står nu også og skyder høns? Det er fordi, at de er i gang til at købe sig en mission for 6 euro, hvor du kan vinde noget. Der skal de skyde 300 høns. Var det din pappa, der skulle skyde mere? Nej, han skal også skyde 300 høns. Wow, men det er bare knippet. Så er der en dag for mit eget holdkammerat. Tak for det. Wow, så bliver flashet. Ej. Og heldigvis stod det mig med håndpistol. Hvordan vi lægger sgu ned og begge to. Og hvis I synes det er lidt underligt, at videoen bare stopper sådan, så er det fordi, at når der er gået 10 minutter, så stopper videoen selv. Ja. Og beklager, hvis vi ikke lige kan høre hende. Altså på min video, hvis du ikke kan høre ham, jeg spiller med, og omvendt, så er det fordi, der er et andet med Skype der. Ja. Ja. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad for nogle våben, der er gode. Jeg har aldrig spillet den her bane før. Så nogle baner, dem ved jeg, at AK er gode i, og... Nå. Ja. I for eksempel Dust, der er AK og AVP godt. Jeg ved bare, at jeg bliver pykket lige om lidt. Og nu lægger jeg sgu da ikke nederst. Man skal bare have et kill, så det kan man ikke nederst. Nej, men selvom jeg har 0. GG! Du GG. Tak. Han er garanteret, fordi du er højere end rangen ham, der ligger nederst. Ja. Der kommer sgu lige en eller anden online og Skype. Ikke en af mine venner, der. Det er nok fordi, jeg står ikke til stede. Det duer ikke, folk de ringer midt i en optagelse. Så kan du ikke bruge optagelsen til noget som helst. Er du i live endnu, Hanni? Ja, yeah. Med en HP. Du har lige taget min scout, så ved du. Ej. Så er det derfor, den er så grim. Ja. Han har faktisk et fucking fedt skin. Den viste jeg i sidste kamp. Eller i sidste episode. Jeg kan lige prøve at vise jer den. Jo, man kan. Jeg skal nok lægge et link til ham. Det er den her Skype, eller Scout, jeg har. Skype, man. Scout, sagde jeg. Det er en fucking spastik. Vi snakker ordentligt nu, Hanni. Nej, det gør vi ikke på det der. Hold da kæft. Er det ikke jer, der skal plante? Hvad?
Er det ikke, der skal plante? Ja. Ej, kan man ej, jeg får simpelthen spat alle de der udlændinge der. Bare sig shut up til dem. Shut up. De står jo med fucking AVP hele vejen igennem. Nej, vi går ikke, for jeg render rundt med en et eller andet. En scout. Nej, det gør jeg ikke. Jeg render rundt med Nå, en... den der. Егорчик, бухай, я имчик. AUG. Lille batter AUG. Det skal 5 år ramme, mand. Jeg har ikke sagt, at jeg er verdensmester selvfølgelig. Jeg er jo ikke engang i rang 3 nu. Og det kommer kraftedeme til at tage lang tid. Jeg tror ikke engang Magnus han har i rang. Stem ja, mand. Jeg skal ikke stemme noget. Jo, bare stem ja. Jeg kommer ikke noget frem, hvor jeg skal stemme. Nå, vi skulle da ikke forholde sammen. Nej, I stemmer om at give op, gør I ikke? Nej. Så I er jo nødt til at gøre. Vi stemmer om at smide en ud. Det er jo dumt for jer selv. Går I kigger i. Seriøst til mod en. Jamen, ham der blev ved med at snakke. У меня 1057 часов наиграно. Я год играю. Так что заткнись, Колян. Kan vi ikke? Jeg skal fandme have mødt det, jo. Я не купил. Shut up. Аккаунт. Заткнись, Пончик. Shut the fuck up. Sådan der. Окей? Shut up, please. Shut up, please. Shut up, please. О, да, кикайте тюленя. Bare sig, de skal sige til hej til YouTube, så holder de kæft. Hvad siger I til at være med på en YouTube-video, hva'? Faggots. Jeg sige det for ikke en skide. Не плачьте, ребят. Fucking Nå, det siger de på dobbeltstart til. Плачь, пожалуйста, не плачь. Ja, shut up. No, Shut up, faggot. no. Shut up. Kiss your mom's ass. Jeg kysste din mors røv. Jeg har bare fucking startkniv. Det har jeg sgu da. Du skal da være glad, du har vundet noget. Går der vandt du skulle da endda en case. Hov, undskyld, Brundum. Nej! Var det dig? Du kom derfra Jeg hoppede lige ned bagved dig, du. Ja, så har du lige taget min Var det en headshot? Godt, Hanni. Du ved godt, det var på din holdkammerat, ikke? At du skal sgu da ikke skyde efter mig, mand. Kiss your mom's ass. Fucking faggot, mand. Han skød efter mig, mand. Hvad fanden tror han, han er? Jeg mener godt, Aerobi. No B. Nå, der. Ja, vi kan ikke forstå, hvad du siger, din hat. Hvad? Det er bare alle dine holdkammerater. Hold deres. Hold på. Ej, jeg skulle lige ind og lige at trykke F på den der. Der er faktisk nogle flødekister med. Jeg vil hellere have den, min AK. Den er bare standard af helvede til. Så prøv at se den her PL5, den har jeg fået af ham. Den er bare fucking grim. Ja, for det. Jeg har fået den. Ну ты не плачь. Ja, jeg vandt den i en kamp. Men han har så en stat strike. Пипец, я как... Тимы, вы выиграли, аутист. Да, мы победили. Hvor er du henne, lille Brøndum? Der var Brøndum sgu da. Ja, det var dig!
Jeg skulle lige til at plukke dig, men så løb du forbi mig.